Jeg har tænkt mig at lave bevis her for sinusrelationen, som er en metode, man bruger til at beregne ikke-retvægtede trekanter. Så vi har ligesom sinus A divideret med lille a, lige nu sinus B divideret med lille b, sinus C divideret med lille c. Det også. Og så har vi vores trekant med de tidligere nævnte værdier her. Stort C, stort lille c, og stort A, lille a, stort B, lille b. Og nu skal vi ligesom prøve at bevise det her. Så det første vi gør er, at vi dividerer trekanten ned i to dele. 1 og 2. Og det vi så skal gøre for at ligesom bevise den første, sinus A, så skal vi sige sinus A, parentes A, lige højde divideret med C. Og så for at isolere C, eller H, så skal vi sige H lige C gange sinus stort A. Yes. For at bevise sinus C, så skal vi sige nøjagtigt samme, ligesom i sinus A, bare lidt omformuleret. Så vi starter med at sige sinus parentes C lige med højde divideret med A. Og så også for at isolere højden her, så siger vi H lige med A gange sinus parentes C. Nu ligesom udligner det. Og så kan vi så sige, at sinus, eller C gange sinus A er lige med A gange sinus C. Fordi de beviser stort set det samme og har den samme funktion. Så nu vil vi ligesom udligne det og bevise funktionen for sinus A og sinus B. Havde det nu været, at vi skulle have bevist det med nogle andre værdier, så skulle jeg bare bruge den samme formel som før. Men vi skulle have indsat nogle andre værdier i deres plads i stedet for. Ja, det er det.